En dag fik jeg af min sædvanlige kontaktmand en ordre om, at jeg så vidt muligt inden næste dags aften skulle sørge for, at en til mig opgiven mand blev likvideret. Jeg havde ikke meget tid, så jeg måtte straks ud og forsøge at finde 5 mand, 6 mand, da jeg havde fået opgivet 2 adresser, hvor man mente, at jeg kunne finde ham. Jeg gik straks i gang med mit arbejde, og næste dags middag havde jeg kun fået fat i 5 mand, jeg kunne bruge. Så jeg besluttede at tage med som 3. mand på det ene hold. Vi tog ud til kvarteret, Nordvestkvarteret, og mødtes cirka 1/2 time før vi ventede mandens ankomst. Vi kom alle 3 på cykel, og ved at slendre frem og tilbage fik vi aftalt, hvordan jeg sagde, at der måtte først skydes, når jeg med et nik havde givet til kende, at det var den rigtige mand. Og vi aftalte samtidig, af hvilke 3 flugtveje vi straks efter likvideringen skulle tage afsted, og at de skulle aflevere deres pistoler til mig, da det alligevel var mig, der skulle have dem, og det var farligt at køre bevæbnet på Københavns gader. Vi gik frem og tilbage, ikke samlet, men hver for sig, i sådan en afstand, at vi alle kunne komme hen omkring det punkt, hvor vi mente, manden skulle ind. Jeg vidste jo nogenlunde, hvor gammel manden var, og hvordan han skulle se ud. Så da jeg så en mand, som jeg mente kunne være ham, sprang jeg til og holdt ham op med min pistol. De 2 andre kom i løbet af få sekunder hen. Jeg gav ham ordre til at vende sig om. Jeg undersøgte hans lommer og fandt hans tegnebog og hans legitimationspapirer. Jeg så dem og så, at det var den rigtige mand. Smed tegnebog og papirer ved hans fødder og gav ved et nik til mine kammerater, så til kende, at det var ham, vi skulle skydes. Vi satte pistolerne op mod hans nakke, og det viste sig senere, at der var blevet skudt 7 skud af os 3. Hvorefter mine kammerater så afleverede deres pistoler, der havde samlet sig en 3-4 mennesker, der havde kigget på, at det hele var sket inden for få minutter. Men der havde alligevel samlet sig en 3-4 mennesker, der havde stået og kigget på det. Jeg fik pistolerne, stak dem inden for min cotton coat, og vi sprang på vores cykler og kørte bort. Manden lå tilbage på jorden og skreg, men næste dag, eller 2 dage efter, så konstaterede jeg ved at læse dødsannoncer i avisen, at han var afgået ved døden.